Der er omkring 2.500 vandværker i Danmark, og de ligger spredt ud over hele landet, men flest omkring byerne selvfølgelig. De ser forskellige ud. Der er nogen, der er små lukkede huse uden vinduer eller noget som helst. Og så er der andre, som er store, nye og højteknologiske værker, som det, der er lige bag mig. Og lad os lige se, hvordan der egentlig ser ud derinde. Anne Marker, må jeg have lov at komme ind og se vandværket? Ja, det kan du tro. Værsgo. Nu kommer vi så ind til det rigtig spændende. Det er jo her, vandet bliver behandlet. Ja. Og hvad er det første, der sker? Det ser du lige her. Det her, hvor bundvandet kommer ind ude fra boringen. Og det er så første gang, at det regnvand, der faldt på jorden for måske 50 eller 100 år siden. Og nu kommer det altså op for første gang, og ser både lys og luft. Det er fantastisk. Og hvad sker der så med det nu? Så kører det igennem et spor, som vi kalder det, et betonbassin, hvor vi putter en masse luft ind i det, og på den måde får ilt i vandet og får nogle af de gasser, der er nede i det iltfrie grundvand. Jamen, så skal der ske det, at der er nogle få komponenter, vi godt vil have, nogle stoffer, vi godt vil have ud af vandet. Så er det rigtig godt. Hvad kan det være for nogle stoffer? Det er stoffer som jern og mangan. Og for eksempel jern, det bliver sådan noget rødbrunt okker, hedder det. Og det farver meget, så det vil vi jo gerne have fjernet. Og hvor gør I så det henne? Det gør vi på et sandfilter, og det er lige herovre bagved. Er det så otteren, man kan se dernede? Lige præcis. Det er jern, der er udfældet. Det er også det, der sker nede i sandfilteret. At jern fælder ud, og på den måde sidder i filteret og ikke kommer mere ud med drikkevandet. Men hvordan holder I styr på alt det her? Jamen, det er computerstyret. Et vandværk, det er ikke bemandet i dag. Et vandværk er et enkelt, billigt og driftsikkert anlæg. Et rør, der kan være flere hundrede meter, er boret ned til grundvandet i jorden, og kraftige pumper løfter vandet op. Vandet bliver iltet og ledt gennem sandfiltre, som blandt andet filtrerer jern og mangan fra. På den måde tilbageholdes også det orangefarvede okker. Derefter pumpes vandet gennem store rør ud til højdebeholdere. På den måde får vandet det ekstra tryk, så det kan spredes over hele byen gennem mange hundrede kilometer vandledning. Her er computeren, der styrer det hele, og du kan se et godt overblik over processen med vandet, der kommer ind fra boringerne, og det bliver luftet, filtreret i filterne, og så har vi en renvandsbeholder, hvor pumperne de pumper det ud på ledningsnettet fra, så der er tryk nok til forbrugerne. Og hvad ville der så ske, hvis man tog og vandet lige efter det blev iltet og kørte det udenom alle de her sandfiltre og så direkte ind i vandbeholderne? Jamen, så ville du tage al okkeren med ud til forbrugerne. Men vil der ske noget ved det? Ja, så vil der sætte sig en masse af det her okkerudfældning i vandrørene, og vasketøj kan blive farvet, og det kan genere mange. Prøv bare at tænke på frisørerne og tandlægerne. Jeg synes, det kunne være sjovt at prøve. Så er vi taget tilbage, og det er præcis 2 uger siden, at vi ledte vandet uden om okkerfiltringen. Så nu skal vi lige ind og se, om der overhovedet er nogen, der har lagt mærke til det. Jeg vil gerne have 3 barrenskager. Ja. Ja, de ser lækre ud. Hvis du ikke så mærkeligt ud, det der orange flødeskum. Ej, det er da mærkeligt. Altså, det må da være noget med vandet, der gør, at det er helt orange herinde. At alting er orange. Hvad er der? Jeg vil gerne have sådan en lille sang, og så 2 af de der orange boller. Nå, hvor er han sød. Er det din hund? Hvad hedder du? Hvad hedder han?